Hej de damer igen. Så er vi klar til at vise jer i denne uge lidt flere nyheder. Så jeg håber I igen har tid til at kigge på et par billeder. Ha' en god fornøjelse. Så er vi gået helt over i nogle andre farver nu. Vi skal ikke helt glemme det blå, selvom det er en brun vinter. Og Sofie har et par lækre brandtæksbukser på, også med stræk i, til 500 kroner. Og en matchende skjorte til 600 kroner med blåt og sandfarvet i. Og så har hun en lille sweaters i de samme farver over skulderen, som jo kan matche fint til det blå look. Så er vi gået lidt over til Signature, og Sofie har nu et par lækre stræk fløjelsbukser på fra Signature, og de koster 500 kroner. T-shirten er også i en strik kvalitet med de flotte farver på, som matcher til bukserne. Den koster 350 kroner. Og desuden så kan I få en lille kort nederdel i samme farver og kvalitet som bukserne. Det kan I se, når I kommer. Det var nok for i dag. Vi ses igen i næste uge. Hej så længe.